Min er sort. Hvem siger ikke Okay, med vilje? klokken er... Det er den 20.4.2013. Klokken er 1:38:59. Om 4 timer og 20 minutter, der hopper jeg på en cykel, og så skal jeg cykle 180 km til Aarhus. Til ære for Don Bjergård, så skal jeg lave en video, der hopper på turen. Og det er mit første indslag. Lige nu der sidder jeg på Poppen på Ærø. Luder! Og er en luder. Og har drukket lidt for mange fadbamser til at skulle cykle i morgen. Du er starte på missen. Men du gør det alligevel. Og nu går jeg på missen. Og så må vi se, hvordan min cykeltur den går i morgen. Vi ses senere. Klokken den er... Det er stadigvæk den 20.4.2013. Klokken den er 01:41:22. Her, der har vi en cykel. Det er ikke den, jeg skal cykle på. Og det er lige om lidt, jeg skal cykle. Så, klokken den er 02:19:51. Og bus er stiv. Det er vi alle sammen. Ja tak, ja tak, ja tak. Jeg cykler om 4 timer. 180, eller hvor meget var det? 4,5 timer. Ja. 182 kilometer. 102. Og ham der sidder der. Ham der. Yes, ham der. Han kigger på. Fuldstændig godt. Hele vejen, han kigger på. Hele vejen. Han tror ikke på, at jeg kan. Nej, det gør det. Bare fordi jeg drikker. Ja. Præcis. Okay, klokken den er nu 10:03. Ja. Og jeg har lige fået skænket en The Goose. Ja. Om 3 timer, der begiver jeg mig ud på 182 km cykeltur. Korrekt, Dollar. Hvad har du at sige til det, Mikkel? Only nice. Rebecca? Nej. Altid nej fra Rebecca. Geo, hvad drikker du? Det ved jeg ikke. Ja, jeg kender det godt. Det er alt for godt. Ja, det skal vi have. 10-3. Okay, klokken den er 3:30 nu. Ja. Og jeg har lige fået serveret min nummer 2 goose i aften. Ja. Jeg står åbenbart og ryger dobbeltsmøg. Ja. Sammen med Geo, han drikker en kande. En hel kande. Det er det, vi snakker om. Det er det, vi drikker. Ja, det vi gør. Og jeg skal cykle om 2 timer og et kvarter. For at cykle 182 km til Aarhus. Ja. Det er det, jeg skal. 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 Har vi det godt? Ja, det er skide godt. Har vi det skide godt? Ja, det er skide godt. Jeg skal lige høre, hæpper du på mig i morgen? Jeg hæpper på dig hele vejen hjem fra min ting af. Hvor mange kilometer hæpper du på mig, mens du sover? Ja, hele vejen. Altså, der er 182 i alt. Hvor mange hæpper du på? 181,5. Mens du sover? Mens jeg sover. Det er fandme god stil. Det er god stil. Ja. Vi ses senere, dagbog. Klokken er nu 06:05:11. Vi laver morgen. Og jeg står foran mit køleskab, som I kan lige kigge her. Der ligger en græs bøf, en agurk, lidt boller, lidt becel. Det er sådan noget fedtfattigt smør. Så ligger der en gang tåle. Det hedder tåle. Pålægtschokolade holder en hver mand gående. Så ligger der mormors rugbrød. Det er så tungt, jeg ikke engang selv kan løfte det. En rambajer, det skal enhver mand have. Hvad har vi så? 2 liter mælk, det skal enhver mand have. Chili sauce, så kan du køre langt på literen. Tzatziki, det skal man også have. Så er der en gang kaj-sauce. Så skal du lige en gang kaj-sauce. Så er der lige en gulerod. En helt rigtig gulerod. Skal vi lige kigge, hvad der er i sundhedsskuffen. Grøntsagsskuffen. Vi har en gang Eisenberg salat. Eisenberg? Så har vi en gang løg. Jamen, men bror, du har glemt en vigtig ting. Hvad er det, vi har her? Jeg har faktisk nævnt mælken. Ja, du har nævnt mælken, men hvad er det, vi har? Vi har den sunde model, ikke? Ja, vi har sund model. Hvad står der lige på siden? Der står 0,5% fedt. Ja, og så har vi den klamme. Så har vi den onde. Øko. Vi skal lige have øget med. Den er der. Ja, øko. Satans mælk. 1,5%. Og det sidste, vi har i grøntsagsskuffen, det er en gang tåle. Ja. Har du nævnt dem her? Du hørte rigtigt, der var mere tåle. Ja, jeg sagde, der var en rambajer. Nå, godt. Men hvad har vi lige over i lågen? Der har vi har en gang gær. Så har vi Remo. Remo, det ved vi, der er nogen i Danmark, der er glade for. Ja. Og mayo.
Dem kender vi helt sikkert nogen, der er glade for. Så har vi et stykke papir. Der er en besked fra fortidsgus, det gider vi ikke læse. Så har vi en gang ristet løg. Og 5 batterier. Det ved jeg så ikke lige, hvorfor vi har i vores køleskab, okay. Men der ligger 5 batterier i køleskabet. Så det var videodagbogen fra nu klokken 06.07, og jeg skal cykle om 8 minutter. Det bliver en hyggelig tur. God tur til mig. Til ære for Don, så kører vi stadigvæk cykelturs videodagbog, og klokken er nu 7:30 om morgenen. Og jeg kan åbenbart ikke læse, så jeg har læst forkert i færgeplanen, så jeg er nået til Ærøskøbing 10 minutter efter færgen sejlede. Og jeg har lige været inde og tjekke vejret, og det er minus 3 grader, og det eneste jeg har på, det er sådan for fucking tynde bukser, og så lige hvad jeg havde i tasken af tøj til en dag i Aarhus. Så absolut ingen tøj, og det er hissekoldt. Og jeg har stadigvæk 1 time og kvarters ventetid. Det er lort. Det er virkelig lort. Ja. Jeg ved ikke, om lyden går igennem her, men så har vi været på landvejen i en halv time på den fynske resteplads. Og nu kan jeg se, at der kommer 3 bump forud. Så vidt jeg kan se på min GPS, så er jeg allerede ude af kurs. Så det bliver spændende at se, hvor stort omvej det bliver. Men vi snakker senere. Forresten, Don. Jeg glemte at lave en på færgen. Det skulle fordi, jeg faldt i søvn. Bad luck, motherfucker. Jeg kan se, at jeg er i Kirkeby. Så det bliver det sidste filmklip, der bliver optaget på den tur her. Der er sgu ikke, der er ikke mere strøm mod Villers. Jeg er lige kørt ud af Vejle og har været inde og få mig noget aftensmag. Og har siddet på min cykel i snart 7 timer. Og mine ben, de er ret godt møre nu. Jeg vil bare gerne være hjemme nu egentlig. Tømmermændene har sådan kommet og gået hele dagen. Jeg var tæt på at knække mig 2 gange, mens jeg fræste over Lillebæltsbroen. Men jeg har da nok lige i hvert fald 1,5 time hjemme nu. Så jeg var hjemme og sove. Nu er det så alligevel også nogle 30 timer siden jeg var sovet sidst. Så peace out.